Hej, jeg hedder Tobias, og det er det Gabriel, vores kameramand. Og det her det er Bendik, vores anden kameramand. Ham der, han kører også skateboard. Og ham der, han kører lidt af hvert. Han er bare ikke særlig god til noget. Andet BMX. Så videre, tilbage til kameramand 1. I dag så kommer vi køre på Tobias, da han kommer gå i greb. Eller så, ja. Han kommer sikkert hoppe over den der. Ej, ikke hop over. Nej, hopper på den. Og så tilbage. Og action. Sådan! Ja! Og nu tænker han måske på, jeg ved ikke, eller nu. Jeg ved ikke. Hvad? Okay, nu skal jeg prøve at se, om jeg kan lave manual over den der. Og sådan igen, hvis du kan. Nu skal vi vende Bendik her lige prøve at lave nogle tricks. Han står her sådan en stor blærerøv. Altså. Og efter ham kommer, ja, gør. Og så prøver jeg lige. Så lav. Så prøver jeg. Nu skal vi se at filme Gabriel på skateboard. Og det er så vores første video, vi slutter.